Var det helt tilfældigt, du ramte mit nummer, eller sådan noget lidt? Ej, jeg har gjort det. Ja. Nej, det var sgu undskyld. Men det var ikke med vilje, Lars. Men jeg er glad for at snakke med dig. Og der går det, du gamle. Ja. Du kender godt Lars, ikke? Det gør jeg. Jo, jo, man. Jeg går. Lars, så er jeg bare trygge parkeret, men det kan da være lige meget. Jeg elsker dig. Ja, ja. Det er godt. Ja. Hvor er du henne, du? Hvor er du henne? Han lagde på. Han kunne ikke høre det fra dig. Han er gået. Prøv at ringe op igen. Hvorfor fanden i helvede ham skal jeg slet? Han vidste ikke, det var dig. Jeg kunne ikke finde ud af lortet, mand. Det er gamle lort. Hvorfor kan jeg ikke komme tilbage til moderen? Ja, så ringer du op der. Den ringer nu. Til hvem? Til Lars. Nej! Jeg vil ikke ringe til Lars mere. Han vidste ikke, det var dig jo. Han sagde, hvem er det? Da det var, du sagde, jeg elsker dig og sådan noget. Så siger han, hvem er det? Jeg har ikke snakket med. Du ved da godt, hvem man er. Ja, men han kunne ikke høre det fra dig. Det er Lars. Han kunne ikke høre det fra dig. Hvorfor din gamle idiot? Han kunne ikke høre det fra dig, mand. Er det ikke mærkeligt at sidde sammen med en gammel morfar? Det er det. Farfar, morfar. Farfar. Er det farfar? Farfar. Ja, ja. Er det? Til begge sider. Det er farfar og begge veje. Okay. Det er det sgu. Det er det. Men det var ikke ham, jeg ville snakke med. Hvem vil du så snakke med? Jeg vil køre den på 0, og så prøve at vise jer noget. Ah, det ved du jo godt, Sjøsk. Ja, du ved det godt.